Altså, jeg synes, det er meget skrækindjagende at skulle bevæge mig op på en scene, men ind i løvens hule, det skal jeg så heldigvis ikke på den måde, som I måske skal. Men jeg vil gerne sige tak, fordi vi måtte komme i dag og gå eftermiddag alle sammen. Og det, I skal høre om, det er DR's store iværksættersatsning. Og jeg ved ikke, jeg går næsten ud fra, at I har set det. Alle nikker. Der kommer nogle klip for dem, der måske ikke har. Men det går altså ud på, at iværksættere kommer ind i løvens hule og pitcher deres idéer, og så får de enten en investering, som kan hjælpe dem afsted, eller også så får de ikke noget. Og de løver, som de bliver mødt derinde, dem har vi med os i dag, og de kan jo både være meget omsorgsfulde og også lidt biske, og det skal vi også have nogle eksempler på i dag. Og så det, I kan gøre til dem senere, det er, at I kan stille spørgsmål, hvis der er et eller andet, I tænker, det vil jeg gerne vide. Og de har faktisk også forberedt sig på den måde, at de har taget en præmie med til dagens bedste spørgsmål. Så hvis der dukker et spørgsmål op, I får i løbet af den næste halvtimes tid, skriv det ned enten bag øret eller på et stykke papir, for så er I med i den konkurrence også. Men skal vi ikke have løverne på scenen? Jeg vil gerne sige velkommen til IT-entreprenør Jesper Buch. Rengøringsboss Birgit Aaby. Jesper, du skal sidde her. Brandguru Christian Stadil. Og tøjdesigner af blandt andet gummistøvler Ilse Jacobsen. Og nu må I ikke være i tvivl om, hvordan I skal sidde, for I skal selvfølgelig sidde som i programmet. Og nu er der nok allerede nogle af jer, der tænker, hvad er meningen, der mangler nogen? Og det gør der. Vi mangler Tommy. Tommy Ahlers fik tilbud om at komme på et universitetsophold i Californien. Er det ikke sådan, vi har læst os til det? Noget med NASA og algoritme. Og Jesper siger, det er på et plan, vi andre ikke kan følge med i. Men i hvert fald så var det sådan et godt tilbud, så han valgte det frem for os. Og det er vi selvfølgelig lidt ked af, men I må bære over, og vi skal nok prøve at... om vi kan leve op til at klare os uden ham. Velkommen, løver. Hvor er det bare godt at se jer. Vi har ikke set hinanden siden juni måned, hvor vi optog hele de her 8 programmer. Så det er rigtig, rigtig dejligt. Nu har jeg jo bare sat et par ord på jer. Men jeg kunne godt tænke mig, at det er grinefider. Hvorfor skal jeg sidde så lavt? Vi skal lige have Jesper op her. Du får min stol. Prøv at se om den. Du må næsten ikke kigge over. Sådan. Så der er altid noget, man ikke har taget højde for. Nå. Hvad føler du, der er okay? Ja. Godt. Det jeg godt kunne tænke mig, det var, at I for en gang skyld selv laver noget. I er jo vant til at sidde der og få pitchet ting og sådan noget. I behøver ikke pitche, men giv os lige 30 sekunder om, hvad I har gang i lige nu. Vil du lægge ud, Jesper? Jamen lige nu, der tjekker jeg meget mails. Altså der kommer rigtig mange mails ind. Og så due diligence. Så til dem, der ikke ved, hvad due diligence er, så er det, når man foretager en investering, skal vi selvfølgelig sikre, at det, de siger, er korrekt, og vi investerer det rigtigt. Og det er jo det, hele tiden går med lige nu. Men ellers så har jeg mine andre øvrige investeringer, som jeg forsøger at få til at vækste så godt som overhovedet muligt. Men mailsene, det er simpelthen fordi, at løvens hule bliver sendt nu, og folk får lyst til at skrive til dig? Ja. Jeg har et relativt hardcore deal flow lige nu, vil jeg sige. Ja, okay. Hvordan ser det ud for dig, Else? Jamen, jeg er også så heldig at få rigtig mange henvendelser fra folk, der har brug for hjælp til en eller anden idé. Men lige nu sidder jeg faktisk og arbejder med vinterkollektion 2016, og så arbejder jeg med Emma Jorn jo. Med hendes nye kollektion, så det er et rigtig spændende projekt. Så og hvis I ikke kender Emma Jorn, så var hun med som deltager i Løvens Hule og designede regntøj. Smart regntøj. Ja. Så det er jeg optaget af. Ja. Og hvad med dig, Birgit? Ja, vi har lige genforhandlet en af vores rigtig store aftaler og faktisk gået hjem i dag. Vi har fået Microsoft, og det er vi rigtig, rigtig glade for. Det har taget meget af vores tid. Og så sidder jeg også med en af vores investeringer, Ispigerne, har jeg arbejdet rigtig meget med her på det sidste. Vi kommer og ligger ud i mange butikker, og den har jeg faktisk været lead på, så den har jeg brugt rigtig meget tid på. Så det er det, jeg laver lige nu. Så er jeg blevet bedstemor. Meget vigtig detalje. Det er det. Det er det vigtigste. Hvad siger du, Christian? Du har gang i 117 ting. Ja, men for først vil jeg sige, at Birgits barnebarn og Olivia er utrolig smuk datter. I skal virkelig se, hun er virkelig smuk. Men udover det, så har jeg faktisk også selv 2 små børn. Hamilton på 1 år og Winston på 2,5, så det går der også en masse tid med. Men udover det, så investerede jeg for
få måneder siden faktisk i min tyrkiske partner i Humle-regi, hans virksomhed, altså det tyrkiske marked. Og så nu ejer jeg 51% af det. Det der har jeg faktisk ikke været pressende nu, så jeg håber ikke, der er nogen, der er for mange journalister herinde. Og det er en helt fantastisk eventyr i Tyrkiet. Skal nok komme ud. Så dem af jer, der har måske en lidt anachronistisk holdning til det tyrkiske marked, I skal virkelig prøve at kigge på det alligevel, for det er helt fantastisk, hvad der sker i Tyrkiet. For mig er det den mest spændende marked i Europa lige nu. Og vi er på 3 år vækstet fra 0 til 520 millioner i omsætning på det marked alene, med en ROS, Return on Sales, på 22%. Så det er ret vildt. Udover det, så er vi i nogle af de sådan, mere sådan, opstartsbaserede virksomheder. Allunite.com er vi i gang med en CSA-runde. I Tatute.com er vi også i gang med en CSA-runde. Og så er jeg lige i gang med at starte en ny fødevarevirksomhed op, som jeg også sagde i morges, det med, der var her, der hedder Met, som laver højproteinprodukter, hvor vi launcher her til foråret. Så det er sådan nogle af de ting, som sådan, fylder lidt her i øjeblikket. Ikke? Det er utroligt, hvad man kan nå på 24 timer. Men prøv at høre, nu sagde mange af jer, at I havde set programmet. Jeg synes alligevel, for at vi kommer i den stemning, som man er i, når man er i Løvens Hule, så har vi forberedt et par klip. Så skal vi ikke se et klip fra Løvens Hule? Det kommer her. Tommy? Ja, du er fedt. Jeg sidder og tænker på, om det er simpelthen for emotionelt, altså. Om det er simpelthen, om den, altså, hvilken del af min hjerne, jeg træffer den her beslutning med. Det er lige meget. Jeg kunne godt tænke mig... Men prøv at se, hvor mange brugere og potentielle kunder... Ja, det ved jeg godt, så det er det, jeg skal forholde mig til. Jeg er bare bange for, at det bliver for mit vedkommende en for emotionel beslutning. Drik lidt vand. Hvad? Drik lidt vand, mens Jesper siger noget. Hvorfor er det altid mig, der skal være det dumme svin? Har du tænkt dig med et dumme svin nu? Er det det, du har? Jamen, nu kan jeg jo ikke andet end køre i plenum. Eller køre i, alle fem. Ja, vi alle sammen går sammen. Du kan da bare gå ind og tage den. Så kan de jo vælge, det er ikke dit bog. Birgit, du starter. Jeg er med. Men bare fordi vi er emotionelt ramt, så betyder det jo ikke, at vi synes, at jeres valuation nødvendigvis er den rigtige. Nej. Og det er rigtig god pointe. Du må ikke lade rive med. Jamen, jeg er med i det. Det bliver ikke det. Altså, jeg synes faktisk, at værdiansættelsen den er høj. Enig. Altså, der er jo ingen omsætning. Der er ikke penge i det. Ja, vi kan ikke se klippene heroppe, så vi ved ikke, hvornår de er færdige. Men jeg tror, de er færdige nu, ikke? Det, I nok kan fornemme på det klip, det er dels, at der jo, det kører op og ned. Altså, så ser det ud, som om man er inde i varmen, så er man ude i kulden, og man ved aldrig rigtigt, om det er godt nok, det man laver. Men det, man ved, og det, man kan fornemme, det er, at der er en eller anden form for interaktion imellem løverne. De har det rigtig hyggeligt med hinanden. Og er det rigtigt, eller er I bare skuespillere? Har det været, hvordan har det været at være med i Løvens Hule? Vi er bare skuespillere. Altså, ja. I bund og grund, så kan vi ikke udstå hinanden. Nej, jeg vil sige, vi er altså, overraskende nok. Altså, vi kendte lidt hinanden, nogle af os, i forvejen. Men i udgangspunktet, så var der ingen af os, der sådan, var venner eller sådan, i forvejen. Og det har været en ekstrem positiv oplevelse. I løbet af optagelserne, jeg ved ikke, Mads, om man vil sige det her, det er jo Mads Lund, der har produceret udsendelserne, og der er sådan noget, altså flere gange af det, I ser i fjernsynet, der er vi dagen før, der har vi været i byen til kl. 4 og sådan noget, lidt overdrevet måske, men vi havde det virkelig sjovt under optagelserne. Og det går så ud over dem, der er de første næsten morgen, ikke? Præcis. Det skal I få et eksempel på lige om lidt. Okay, og så er det altid bedre at tage udgangspunkt i en aktualitetskrog, altså når vi er færdige nu her, så tror jeg måske, skal vi hjem og arbejde, og du ved, og så videre. Men skal vi ud og drikke schusser, hele banden, ikke? Så det er bare for at sige, det siger måske lidt omkring det forhold, vi har. Er det ikke det? Altså, vi har sådan fået, ikke? Hvad siger du, Jesper? Man kan sige, at de første 3 afsnit var meget sociale, altså. Det bliver meget strammere fra nu af. Nu begynder vi at kæmpe imod hinanden, ikke? Og det synes jeg egentlig er meget sjovere. Altså, så jeg vil sige, at fra afsnit 4 nu, så begynder det altså at stramme, og der kommer mere kant, og vi bliver mere aggressive. Og vi begynder at gå imod hinanden. Og i sæson 2, der giver jeg den endnu mere gas. Jesper, han er den, der gerne vil være sololøberen. Det er ham, der tager den, eller også ikke noget. Han det ved vi ikke noget om. Nej, det ved vi så nu. Men hvad med jer, Ilse og Birgit? Altså, hvordan har det været med de der 3 gutter, der bare er rimelig rå? Jeg synes, det har været ualmindeligt godt. Og
Jeg har også nogle gode regnemaskiner ved siden af mig, og det er jeg jo rigtig glad for. Så jeg behøver ikke selv at sidde og regne noget ud. Jeg skal bare kigge over på Tommy eller kigge over på Jesper. Så har de kalkuleret. Så kan jeg se, om det er en god deal eller en dårlig deal. Ja. Økonomisk i hvert fald. Men jeg synes, det har været rigtig hyggeligt, og vi har rigtig sjov sammen, som I siger. Og jeg håber også, vi kunne få lov at lave en afsnit til. Men det er rigtigt, hvad Jesper siger. Der kommer mere kant på. Fordi man var måske også selv lidt nervøs i starten, da vi startede optagelserne. Det var jeg i hvert fald. Plus jeg havde dobbeltsidig lungebetændelse og kastet op 6-7 gange mellem hver optagelse. Jeg tror ikke, jeg var så populær hos kamerafolkene, men vi kom der igennem det. Men det har absolut været en fantastisk positiv oplevelse. Og det samme til dig. Jeg har det samme. Det har været hyggeligt, og jeg har lært meget. Jeg kom jo som hende, der var lidt... Jeg tænkte, hvad skal jeg lave her de første 3 dage? Så jeg tænkte, okay, jeg var totalt starstruck. Og sad med de her gutter. Men jeg vil sige, jeg har virkelig lært meget af at være sammen med tech-drengene og Ilse i detail. Så jeg synes, det har været en kæmpe oplevelse for mig i hvert fald. I er jo også blevet en del eksponeret. Altså, måske var det ikke alle, der vidste, hvem I var. I hvert fald ikke alle 5 før. Og det er måske flere, der gør nu. Jeg har hørt jer også forskellige på DR-platformen. For eksempel har jeg hørt dig, Christian, på P3, hvor du siger, jamen, jeg havde virkelig mine betænkeligheder før. Hvad var det for nogen? Altså, før du sagde ja? Ja, det var, der var en række. Altså, den største var egentlig tidsforbrug. Altså, igen med for sidst, så der er 120 virksomheder, driftsvirksomheder og 2 små børn og en kommende kone. Altså kæreste, men forlovet, ikke? Hvad hedder det så? Det tager jo lang tid at lave sådan en programserie, ikke? Altså vi havde omkring 84 forskellige virksomheder og pitches igennem. Så der var en stor overvejelse, der gik på det. Så det var mere tidsissue. Det var ikke sådan angsten for at blive så eksponeret, som man jo gør. Tid er en ting, og så er der også det der med, som det altid er, når man navigerer i sådan et presse- og medielandskab, som du selvfølgelig ved meget mere om. Altså, hvad skal man sige ja til, hvad skal man sige nej til? Og det var jo, og er jo en relativ bred eksponering, man får via sådan et programformat her. Så det var der bestemt også en overvejelse. Omvendt kan man sige, og det der gjorde, som jeg endte med at sige ja, det var, altså, hvis man ikke siger ja til det her, som er det, man laver til daglig, hvad fanden skal man så sige ja til? Altså, det var sådan det, der gjorde det for mig, ikke? Men omvendt tænker jeg også, altså Jesper, du har sagt, altså, du føler det lidt som en kald. Altså, man skal have alle de her penge, økosystemet, iværksætteriets økosystem, pengene skal tilbage. Hvis man har lavet 60 millionbeløb eller derover, ikke, så skal man kraftedeme sende nogle penge tilbage igen. Altså det synes jeg virkelig er kaldt. Det skal ikke bare ligge i en boks, altså. Så det synes jeg. Men hensyn til formatet, altså jeg flyttede jo til London i 2005, ikke, så har fuldt formatet været dybt forelsket i det, og forsøgt faktisk også at pitche det til et par af produktionsselskaberne. Det lykkedes ikke før nu her, at de kom og spurgte mig, det var super bæret over, ikke? Så jeg har aldrig haft betænkeligheder omkring det her, og i forhold til eksponeringen, så stikker jeg bare af til Spanien, altså. Det er ret fedt, Jesper bor i Spanien til hverdag, så han kan bare stikke hjem, når han ikke gider mere. Jeg har ikke kæft derind, hvem jeg er der. Jeg vil lige sige med det med formatet, jeg håber, at I alle sammen er med på, at det her format er jo et købt... hvad hedder sådan et koncept, som skal være, at det er meget stramt, det skal være sådan, som det er fra udbyderens side, og det kører i, jeg tror det er 20 lande, ikke? Og det er meget, meget populært i alle lande. Dragon's Den kender mange, ikke? Dragon's Den, ja, for at ja, ja. Men nu snakker vi om det der med, at pengene skal tilbage og sådan noget. Det er sådan lidt en god sag, fornemmer jeg. Men er det ikke også et privilegium at sætte sig ned og så bare få præsenteret den ene gode forretningsidé efter den anden? Take it or leave it? Jeg vil sige, jeg synes også, for mit vedkommende var det meget vigtigt at slå et slag for kvindelige iværksættere. Ja. Jeg synes, at der sidder rigtig mange herrer rundt omkring, som gør det rigtig godt. Men jeg tror også, det er vigtigt, at vi ligesom får kvinderne ud over stemmerne omkring at være iværksætter. Og man kan sagtens være mor, og man kan sagtens gøre det godt som kvinde. Og det tror jeg faktisk også er ret vigtigt i den her udsendelse. Så vi sidder altså 2 kvinder her, som har gjort det godt. Og det tror jeg er rigtig vigtigt at komme ud og få sagt til de fleste, eller til de kvinder, der sidder her rundt omkring, er i tvivl om det. Det er bare go for it. Men det der med at få præsenteret så mange gode idéer, så bare få lov til at sige dem mere. Jeg blev rigtig imponeret over, hvor mange der egentlig er. For så vidt jeg er rent, der tror jeg, vi havde 84 eller sådan noget igennem systemet cirka. Og det er rigtig mange. Men der sidder jo mange flere, og der er mange
blandt jer sikkert også, der er herude. Jeg synes simpelthen, det er noget af det sjoveste, jeg har lavet længe. Det er, og selvom det er hårdt, jeg synes faktisk, det er hårdt, at sidde så mange timer og skal høre på alle mulige forskellige idéer. Man bliver lidt træt i hovedet til sidst. Men jeg synes godt nok, det har været spændende, og det er spændende. Så der er måske nogen, der ser det i Løvens Hule nu her, som melder sig næste gang. Det er jo det. Vi ved ikke endnu, om der kommer en sæson til, men det er vi da mange, der håber på. Kvaliteten af de pitches og af de iværksætter idéer og virksomheder, som vi er blevet præsenteret for, har været overraskende og ekstremt høj. Altså selvfølgelig er der også de der, som Massa kalder fra bronzekategorien, altså ligesom når jeg siger X-faktor, altså det der lidt ældre ægtepar, der kommer og sådan, som er søde, der måske synger så godt, og du ved, de er der også, og de skal også være der, fordi den gode historie dramaturgisk har en konflikt og en kontrast osv. Det vil jeg sagt, synes jeg faktisk, at der har været et ret højt niveau. Og jeg vil ikke sige det, Jesper, altså... Og faktisk i så høj grad, og igen, det er bedre til udgangspunkt i en aktualitetskrog, at senest i går, der skrev i hvert fald vi tre sammen om de iværksættere, som skriver til os, altså 3-4-5 gange om dagen i øjeblikket, om vi ikke strengt taget kan skyde dem videre til DR og til produktionsselskabet. Så vi simpelthen også med dine ord, Jesper, at vi simpelthen, altså vores dealflow i højere grad bliver håndteret af formatet af DR United, så i stedet for, at vi selv sidder og svarer på dem, så ryger de bare videre i forhold til udsendelsen, som forhåbentlig kommer igen og går live næste år igen. Ikke? Der må vi have Mads på banen igen, som er producent af det her program. Ja. Så han er ikke med lige her på scenen i dag. Nej. Jeg synes, vi skal tilbage til programmet, og så skal vi se den anden side af løverne end det første klip, som jo var meget sådan venligt og imødekommende og sådan noget. Nu skal I se løverne vise tænder, og det kommer der et eksempel på her. Det kommer an på, altså det kommer an på, hvor mange app downloads er der? Vi har omkring 200. Hvis du har 50 daglige brugere ud af 200 mulige, så er det rigtig, rigtig højt tal. Prøv at, hvis jeg skal være helt ærlig, ikke? Det skal du. Så tror jeg faktisk bare, at du står og slynger nogle tal ud, du ikke sådan helt selv ved. Det virker som en rodebutik for mig, og den går derude. Fedt, Birgis. I mangler virkelig en med noget power til at få fortalt jeres historier. Jeg er ude. Sorry. Jeg tror ikke på jer. Jeg tror ikke på, hvad du står og fortæller mig. Jeg tror ikke på, at vi starter på et punkt, hvor du næsten ikke har nogen data. Og så når vi begynder at bore lidt mere ned, så er der pludselig meget præcise data, der så viser en ret imponerende daily active user rate på 25%. Hvis I sad med den, så sad I på en guldgruppe, og det tror jeg ikke, I gør. Jeg er ude. Det gik sgu ikke så godt for jer i dag, drenge. Jeg er ude. Værsgo. Det er godt nok en hård medfart. Når I sidder og ser det selv, hvordan har I det så? Er det okay? Ja, altså, jeg synes faktisk, det var for bløde. Ja. Folk skal fandme have styr på deres tal. Altså, de har haft så meget forberedelse, de er kommet igennem. Nu siger vi 84 inden, men det er ud af mange, mange hundrede, der har sendt deres forretningsplaner ind. De får muligheden for at sidde over for de her kapaciteter, ikke? Hvis vi må klappe os selv på skulderen. Så skal de kraftedeme med at styr på deres tal. Og det har de ikke, og så ryger de bare ud. Men apropos det, vi snakker om med en runde til måske, så er der jo måske nogen, der sidder her eller står her i salen og tænker, at det kunne være mig næste gang. Og der skal vi jo også gerne have jer til at give lidt, give nogle gode råd, og måske så vi undgår, at der er for mange, der kommer og ikke er helt klædt på til tænderne. Er det pitchen, der er det vigtige, eller er det det, der ligger bag? Jeg synes, det der irriterede mig mest, det var faktisk, at man ikke havde forberedt sig. Der var nogen, der ikke har forberedt sig på det her. Og det vil sige, at når de kommer ind, så når man spørger, hvem er din nærmeste konkurrent, hvis man de har opfundet en eller anden ting, så vidste de det overhovedet ikke. Og det pissede mig lidt af, undskyld udtrykket, men det gør det. Folk skal altså være forberedte, når de kommer ind i Løvens Hule, og undersøge de ting. De ved, de kommer direkte på tv, og der sidder nogle skarpe hjerner ud over mig selv. Det røg bare lige ud af munden, sorry. Men der sidder altså nogle mennesker, som også bruger deres fritid på det her. Og så er de så dårligt forberedt, det synes jeg, det er ikke acceptabelt.
Men hvis vi skal komme med bare et par hurtige råd, vi kommer nok med flere i løbet af den her næste halve time. Hvad er så det? Er det at lave, forberede en god pitch, eller er det produktet? Hvordan? Det er mange ting. Ja. De to ting hænger uløseligt sammen. Vi skal lige have skruet op. Tak. Ja. De to ting, de hænger simpelthen sammen. Altså det er det, som for det første mange var for lang tid om, det var at forklare os, hvad egentlig produktet var for et. Altså så for det første meget klart og koncist at anskueliggøre, hvad er det for et produkt, vi har med at gøre. Dernæst, hvad er det for et problem, det her produkt løser i markedet, så nummer to. Nummer tre, hvordan differentierer det her produkt sig i markedet? Hvad er produktets unikke proposition? Og nummer fire, tallene. Altså, vi investerer vores egne penge, og det er det, der gør det her koncept fuldstændig specielt og unikt i verden. Og derfor skal der simpelthen, som Jesper også siger, altså være styr på tallene, ikke? Altså, regnet med at omsætte for i indeværende, hvornår begynder jeg at tjene penge, og så videre, ikke? For mit vedkommende, der er det, at de brænder igennem på scenen, er super vigtigt. Altså teamet for mig er 80%. Der skal selvfølgelig være et marked, og der skal være produkter, de skal have styr på deres tal. Men det er faktisk de personer, som står over for mig, som jeg skal kunne fornemme, brænder fuldstændig igennem. Og vil bruge deres liv på det her, og vil prioritere forretningen over dem selv, og deres hund, og deres koner, og familie, og næsten børn også. Altså. Det, der er jo faktisk nogle investeringer, som vi også vil se i nogle næste afsnit, hvor at de faktisk ikke har styr på deres tal, og hvor de faktisk kommer og er lidt usikre, men de har en personlighed, som bare gør, at vi ikke på nogen måde kan sige nej til dem. Så det er en blanding, tror jeg. Jeg vil også sige personer bag. Det er vigtigt for mig, at de mennesker, jeg investerer i, dem kan jeg arbejde sammen med. Vi har de samme idéer, vi har de samme værdier, den samme moral. Og jeg tror helt sikkert, at mennesket er vigtigt. Klart tallene, de skal vide, hvad vi gør. Men jeg vil sige, at vi har investeret, der vil komme her i næste afsnit, investeringer, hvor at de faktisk ikke har helt styr på deres tal, men de har bare en fantastisk personlighed. Så det er sådan lidt en blanding. I et interview med dig, Christian, der siger du også, at der skal være nogle datapunkter, der er positive. Hvad er det for nogle? Det kan være mange forskellige ting, og det gælder generelt, i hvert fald når jeg selv investerer, så skal der være de der 3-4 datapunkter, som peger i positiv retning, for at gå ind i en pågældende virksomhed. Og datapunkt, det kan være lige fra, at man læser om en makrotendens inden for et eller andet givet space eller felt. Det kan være en bank, som du ved, giver ind et råd. Det kan være en anden investor, som også overvejer at gå ind. Men det kan også være en slutbruger, altså en, man taler med til en familiefødselsdag, som godt kunne finde på at bruge produktet. Og som jeg også siger et par gange i Løvens Hule, jeg ved ikke, om det har været med, men altså, jeg plejer at bruge det, man kalder for tandbørstetesten. Og for dem af jer, der overvejer at starte virksomhed op, eller lige har gjort det, det er en sindssygt god, et godt pejlemærke i forhold til, hvorvidt det her er noget, som sådan som også gider at investere i. Det her med en tandbørste, altså hvis man overfører den til jeres eget produkt, er produktet et, som man kunne se sig selv eller nogen, man kender, bruge mere end 2-3 gange? Hvis man kan svare ja til det, så er man langt. Er det derudover et produkt, som gør livet nemmere eller bedre? Hvis man også kan genkende til det og sige thumbs up til det, så er man altså rigtig langt. Så tandbørstetesten er en rigtig god test at gøre brug af, faktisk, når det drejer sig om at gå ind i en ny virksomhed, synes jeg. Så vi har fået nogle tips nu, som I i hvert fald kan tage med. Det der med kemien, det kan man jo ikke gøre så meget ved. Altså enten så er den der, eller også er den der ikke. Og det er klart, hvis man skal arbejde tæt sammen, så skal man jo ligesom kunne... Ilse havde her god kemi med en eller anden, der lavede bæltespænder. Og det var også noget med, at hun forelskede sig i... Nå, det var ham der med... Han har ikke været i fjernsynet, men Ilse bliver forelsket i et af de næste afsnit. Ja, 75 var han. Pludselig hørte vi soundtracket fra en 70'er pornofilm med John Holmes. Wow, tikka, wow, tikka, wow. Og så var jeg Ilse ham til at give det bag. Det kommer i næste afsnit. Hun ville kysse ham. Nå, jeg vil lige sige det sidste. Ja. Det sidste, jeg siger til mig selv, og det er også lidt atypisk, inden jeg foretager en investeringskroner, det er, kan jeg tage de gutter der, eller gutterinder, tage dem med i hånden, flyve til Ibiza og give den gas i en weekend, og have det pisse sjovt. Så man skal også kunne feste? Ja, for fest. Okay. Er der nu, jeg har set den der Wolf of Wall Street? Har set den? Det er Jespers liv.